はい。Okay, hej så folkens, og velkommen tilbage til The Sky Factory. Ja, sidste gang der lykkedes os, ved et uheld, kan man vel sige, at finde ud af, at man faktisk samler vand i dem her, ved at bare stille dem op, når det sneer, fordi den her vand, der sneer, der regner det ikke, men jeg går ud fra, at det også virker, når det regner, fordi giver det mere mening. Så ja, vi har en lille smule kompost i alle de her tre her, og det er faktisk en lille smule dumt, at vi har sådan fordelt det ud over tre. Det ville have været lidt smartere, hvis vi havde puttet det en i hver, eller hvis vi, undskyld, hvis vi havde puttet det hele ned i en. Det vil give det mere mening. I må undskylde, hvis min hjerte ikke fungerer helt fantastisk under den her episode, sikkert også den næste. Jeg har lige siddet livestream i 4 timer, og jeg har opdaget så, at jeg ikke har noget at uploade til dagen efter. Så det her, det skal nok blive rigtig godt. Det lover jeg. Måske. Men ja, det er sådan, at jeg ved, at vi har fået nogle silkworms her, og det er godt. Det er en ting. Det er noget, vi skal bruge. Hold kæft. Og så tænker jeg, at noget, vi kan lave, mens vi venter på, at de her træer, de vokser, fordi der kommer nok stadig til at gå noget tid, det er, at vi tager og laver en helvedes masse slaps. Sådan der. Og lidt mere. Og, nej, der er træer, der er gode. Hej med dig. Du er min nye ven. Godt. Så kan vi faktisk lige tage og bruge nogle af de her silkworms her. Hvis vi så lige bruger det sådan rundt omkring på det her træ her, sætter sådan lidt rundt om. Oh, shit, man. Så er vi så ved at falde ned herovre. Det skal være lidt bredere, fordi det skal være sådan, så vi også kan komme forbi det, selvom der er blade på træerne, så det skal vi lige være lidt opmærksom på. Jeg vil faktisk også foretrække, hvis ikke det var de der lave træer, det er faktisk en lille smule irriterende. Men ja, vi sætter de her silkeorm rundt omkring på træerne, fordi så er det sådan, at de begynder at inficere det hele, og vokse ud over det hele, og på et tidspunkt, så bliver bladene meget, meget hvide. Og når de så er blevet meget, meget hvide, så kan man høste dem, og så får man string fra dem. Eller silke. Eller begge dele. I don't fucking know. Men det vi så gør i mellemtiden, som jeg var ved at gøre før, at det der træ, det voksede, det var, at vi tager og deler det her shit ind i nogle ting. Fordi så laver vi lige en helvedes masse pranks, og så... Vi laver pranks, vi pranker folk. Okay, jeg ringer til nogen lige nu. Au, jeg slog lige telefonen ind i mit headset, det larmede. Hallo, hej. Kør dit køleskab. Okay, så bed dig om at stoppe. Dårlig joke. Den er også bedre på engelsk. Is your fridge running? Er det ikke sådan den hedder? Nej, vi har ikke mere nu. Godt. Så nu tager vi dem her, og så udvider vi de der, hvor der skal udvides først. Vi starter med at udvide herover, fordi vi vil gerne have, der er plads, som jeg lige sagde. Der må helst gerne være plads på begge sider. Det er egentlig lidt nemmere, fordi så er det lige meget, hvilken vej jeg går. Og så tager vi lige og siger... Så vi kan den der vej. Nu skal vi nemlig... Hvor er midten? Den er her. Okay. Det her det bliver en lidt farlig, halvfarlig gangbro hen over her. Som bare skal gå ud et sted, og så skal vi have en lille mobfarm derude. Og det slår mig faktisk lige nu, at jeg har ikke noget wood til at lave en dør med, og det kunne jeg faktisk egentlig godt bruge sådan herude. Men det er noget med, at det skal være 20 blocks væk fra spawn, ikke nødvendigvis væk fra spawn, men væk fra der, hvor man, hvor man selv er normalt. Så jeg tror, her er det godt. Så skal vi lige give den lidt mere. Tag den ned til 45, sådan der. Så laver vi en platform herude. Fordi det den her platform den så gør, det er at der skulle meget gerne begynde at spawne monster herude, når det så bliver nat. Vi skal så samtidig også lige kunne sørge for, at der ikke kommer nogen monster ind til os, hvilket er grund til, at jeg vil have en dør derinde. Men det kan faktisk godt være, at det er, bliver besværligt lige nu, fordi jeg har brugt alt mit træ på at lave slaps. Så det kan godt være, at vi lige venter til, at vi falder ud af det træ. Men se, hvor vidt det bliver på bladene derude. Det er meget fedt. Det er meget godt. Peace. Nå, okay, så fortsætter vi videre her. Og jeg har også researchet en lille smule mere på det her, og det ser ud som om, at... Eller, ja, jeg har researchet lidt mere på det, og så lige nu har jeg faktisk en livestream, der kører lige ved siden af, hvilket ikke hjælper mig vildt meget, for han er så langt foran mig, den livestream der, så han, eller ham livestreameren, så jeg kan ikke rigtig bruge noget af det, han laver lige nu til noget. Men det, man kan gøre, det er, eller hvad hedder det nu, det der er ved det, det er, at... Det jeg skulle til at sige, det er, at man kan få jern og ting og sager, og man kan også få diamanter og alle mulige ting. Man skal bare have de rigtige ting til at få det skaffet fra de ting, man har i forvejen. Så for eksempel med jord, det kan vi putte igennem sådan en sig, og så kan vi være heldige at få noget cobblestone. Og med det cobblestone der kan vi så vist nok putte det igennem et eller andet, og så kan vi være heldige at få noget jern, tror jeg, eller sådan noget. Eller også, ja... Et eller andet i den retning, tror jeg. Og så får man sådan nogle meget små stykker jern, som man så på en eller anden måde smelter sammen til iron ingots på forskellige måder, hvilket... Ja, det er altså noget lidt avanceret noget. Jeg har ikke researchet helt på det nok.
Men det gør heller ikke så meget, for jeg er slet ikke nået til det niveau endnu, hvor jeg sådan ligesom skal bruge det. Nå, hvor mange har vi her til? 1, 2, 3, 4, 5. Og 1, 2, 3, 4, 5. Godt. Og den er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bred. Hvis vi løber den 3 bred den her vej, så bliver den 11 bred på hver led, og så har vi en fin lille kvadrat. Og så kommer vi også af med så mange af de her slabs som muligt her. Grunden til, at jeg bruger slabs, det er, fordi det er meget mere ressourcevenligt. Jeg får 6 slab ud... 6... Jeg får basically... Jeg får dobbelt så mange slabs, som jeg vil have planks ellers til at bygge det med. Så det er derfor. Jeg kan mærke lige nu, jeg har lidt krampe i nakken. Au, jeg tror, jeg skal dø. Okay. Og så er det så, der ikke skal være noget lys herude, fordi der skal bare kunne spore monster. På et eller andet tidspunkt kan det være, at jeg også sætter tag på det. Det er et fremtidigt projekt. Så afhængig af, om vi er nok her, så kan vi lige lave sådan en fin lille ting her, sådan så vi ikke dør. Hvis vi så samtidig kan gøre sådan der, så kan monsterne nemlig ikke kravle op ud over edderkopperne, men de kan sgu komme alle mulige steder hen, så de, de tæller ikke rigtig som almindelige monster. De totalt, de bruger hacks. Alle edderkopperne i Minecraft, de bruger hacks, det er kun derfor. Jeg tror ikke, jeg er nok til det her, faktisk. Det, nej, det har jeg ikke. Nå, så med resten af den her gang på bare være en total livsfarlig dødsfælde. Okay, den er ved at være rimelig godt inficeret herover. Jeg tror, det er ved at være nu, hvor vi godt kan sige, at vi kan høste alle de hvide blade. Jeg har allerede fået 2 stykker string. 4 stykker. Vi tager bare alle bladene lige nu. Jeg ved så ikke, om jeg får nogle silkworms tilbage. Oh shit, vi fik ikke... Åh godt, vi er lige nok til at lave en ny. Fantastisk. Og jeg tror så måske ikke, at vi faktisk... Jeg tror ikke, vi får saplings eller noget fra de blade, som er inficeret. Så det kan godt være, at vi lige skal skynde os lidt og... shit, sørge for, at det ikke spreder sig til resten af det her træ herover, fordi så kan det faktisk godt være, at vi kommer til at sidde lidt i en tight situation, hvor vi ikke har noget... Okay, der er flere saplings. Der er flere saplings på jorden. Calm down, Christian. Der sker ikke noget. Men vi får masser af sidrum til det her. Og jeg tror faktisk, at vi bliver nødt til nok på et eller andet tidspunkt, når vi lige får udvidet en lille smule mere, at lave en silkefarm og en almindelig træfarm. Fordi hvis det spreder til det hele, og vi så ikke får nogen saplings fra nogle af bladene, så har vi et problem. Og det går jo ikke. Men hold da kæft, vi har meget string allerede. Prøv at se, vi er allerede næsten oppe på 40 string. Så det giver rigtig meget string det her. Så det er rigtig, rigtig godt. Vi har så også næsten brugt sådan helt en op her. Okay, sådan her. Og så kan vi også lige fælde træerne. Et mod, jeg egentlig godt kunne tænke mig i den her modpack, det er det der treefælder igen. Det er dejligt. Det er dejligt mod. Det synes jeg, jeg siger hver eneste gang, jeg spiller en ny modpack. Jeg synes, det er det mod, jeg altid mangler, lige meget hvad jeg spiller. Sådan er det bare. Vi fik også en sapling for de 2 træer, så man kan godt se, det er lidt risikabelt at bruge de der silkeorme der, fordi man får ikke lige så mange saplings, som man gerne vil have. Nu er vi en sapling i underskud, for eksempel. Til gengæld har vi nogle æbler, som vi kan spise. Vi kan egentlig også spise de der silkeorme der, men jeg tror, vi får mere brug for dem i fremtiden. Til at få lidt mere string. Godt. Men det vi egentlig skal lave nu, det er, at vi skal... Fuck. Er cheat mode? Okay, det virker ikke. Godt nok. Det er okay, fint. Hvis vi lige trykker U. Det er sådan en her, vi skal lave. Vi skal bruge 2 af dem der. Og noget wood. Det er fint. Det har vi. Og den laver vi bare string i sådan en der. Okay, fint. Så hvis vi kan... Skal vi se, hvor mange af dem vi kan lave? Jeg vil gerne have så mange som muligt, for så kan vi gå i gang med at lave så meget som muligt. Men der er selvfølgelig også grænser for, hvor meget jord vi har i gangen. Så hvis nu vi laver... Nej, okay, det kan vi faktisk ikke engang. Vi kan kun lave... Vi kan lave 2. Det er også fint nok. Sådan der, og sådan der. Godt. Så har vi lige fået 2 sige, eller sige. Jeg tror, det er bare en sige oversat til dansk, så vidt jeg ved. Jeg synes, vi skal stille dem her på den anden side. Der står de godt. Vi har ikke noget jord nu. Hvilket er lidt noget lort. Men jeg tror, det går. Og ja, vi får så ikke noget jord, før nogle af alle de her træer her, de vokser. Så der er spurgt en enderman derude. Men jeg tror lige, vi gør det, at vi laver sådan her. Og så går vi lige ud og laver resten af det her hegn her, sådan så vi ikke dør. Men der spawner monster derude. Og ja, hvis alting så går efter planen, så skulle de meget gerne bare begynde at brænde, når solen begynder at skinne. Og ja, når de så begynder at brænde, så... mit skæg, det kilder på mit popfilter, fordi det sådan støder lidt imod. Ja, jeg siger skæg. Det er det ikke rigtigt. Det er mere hår i ansigtet. Sådan der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg laver det her, fordi der er ikke meningen, der skal spore monster herovre. Men vi har ikke nogen fakler, så vi kan ikke rigtig til at risikere noget. Godt.
Nu kan man faktisk også begynde at se tingene på minimappen. Det ser meget sjovt ud. Vi kan ikke lige sige nogle af de ting, vi har. Lad os sige nogle orme. Kan vi se? Se for helvede. Nu har vi bare sådan en af dem her. Kan vi vide, om vi kan bruge den sådan andet? Nej, okay. Man kan lave det. Man kan lave siger, og det er det. Ja, så jeg tror egentlig bare, at jeg venter på, at alle de her træer, de vokser nu. Og så ses vi lige om lidt. Eller, det kommer nok til at tage ret lang tid for mig først. Det tager en halv time for hver træ ro, så ses om en halv time.